Der er mad i den her. Vil du have? Jamen, hvad er du for noget? Ah, ikke igen, altså. Hvis du kalder mig Harlekin, så stikker jeg dig. Hey, lad os glæde på ham. Sune, jeg er altså lige med dit noget. Hvorfor har dit sovedyr en æggemad i hånden? Den var sulten. Det kender jeg godt. Hov, vil du få resten af, jeg skal på lørdag? Nej. Jeg skal til fest hos Jessica. Nå? Altså, Jessica, som du er helt vild med. Ej, hvor du lad at høre på. Er det ikke digt, det her? Du er en prinsesse. Ej, hvor er det bare kært. Giv mig det der. Selvfølgelig, Aske. Lige så snart jeg får min bograpport. Hvad mener du? Den er til i morgen. Ringes herre 1-3. Den klarer du, ikke, Aske? Hvad? Og Aske, gør dig umage, ikke? Ellers så havner det her på nettet. Tak, bror mand. Jeg ville ønske, du var død. Wow, sejt sagt alligevel. Du er fandme en kujon, du er. Og så kan det godt være, at du kun er et barn. Men det er Sune også. Og ham, bumsefjæset. Glenn, shit, er du godt klar over, hvad det er, du har gjort? Ja, jeg stoppede ham. Og velbekomme. Velbekomme, han kommer jo til at slå mig ihjel. Åh, vil du hulke. Som om du har nogle virkelige problemer. Synes du ikke, jeg har nogle problemer? Jeg snakker med min bamse. Jeg er ikke nogen bamse, fuckhoved. Jeg er en kriger. Fat det. Og jeg har ærligt talt lidt svært ved at tage dit dramapis alvorligt. Dramapis? Ja, enten kan du blive ved at stikke halen mellem benene, eller også kunne du kæmpe. Jeg kan ikke kæmpe. Hvad ved du om, hvad du kan og ikke kan, før du har prøvet? Jeg hjælper dig. Men hvorfor? Hvem er du overhovedet? Jeg er din nye bedste ven. Jeg har lovet at hjælpe dig, og du har lovet at hjælpe mig. Hvad skulle jeg kunne hjælpe dig med? Du kan læse, ikke? Jo. Kan du ikke det? Så kan jeg nogle andre ting, ikke? Jo, bevares. Hvad står der her? Det er et kreditkort. Det tilhører Philip Eberfrø. Det er ham, jeg leder efter. Eberfrø? Det er jo ligesom Jessica. Hvad mener du? Ja, Jessica Eberfrø. Det hedder hun. Altså, hendes skinken, du er vild med? Hun er ikke nogen skinke. Det skal du ikke bestemme. Hvad hedder hendes far? Det ved jeg da ikke. Nå, hvem ved det så?